Og Sampdoria er et taberhold for tiden. Genova-holdet mødte op med nederlag i baglommen til både Roma og Milan. Men Europacupen er selvfølgelig en helt anden sag. Og Sampdoria startede faktisk temmelig optimistisk mod Røde Stjerne. Her er det Lombardo, der erobrer bolden til Mancini. Vialli. Og ind over til Mancini, der fuldstændig fanger den jugoslaviske målmand Milojevic på det forkerte ben. Og 1-0, og der var kun spillet 7 minutter. Her er Viallis aflevering. Og her kan vi se, at Roberto Mancini er særdeles heldig med det venstrebenskud. Milojevic er gået til den forkerte side, da Mancini sparker. En perfekt start for det italienske hold. Her er Stosic. Men det blev ikke rigtigt til noget for Røde Stjerne. Sampdoria igen. Mancini ind til Lombardo. Og italienerne fastholder angrebet. Det er Manini, der sparker til Cerezo. Og så dribler Mancini ind i feltet. Og Vialli. Men jugoslaverne redder denne omgang. Og så en lang aflevering fra Manini frem til lynhurtige Vialli. Han ryster Valisevic fra sig og snyder fuldstændig målmanden Milojevic. 2-0 til Sampdoria. Der var der spillet 73 minutter. Her er den lange aflevering fra Manini. Og Vialli passerer fuldstændig fra det jugoslaviske forsvar. Ryster Vasiljevic af sig og sparker med venstrebenet. Sådan. Og en sejr, som ingen troede på, er nu en realitet. Se, hvordan Vialli beholder balancen og får sparket. Den 2-0 til Sampdoria. Resultaterne i mesterholdenes semifinale gruppe 1. Anderlecht Panathinaikos 0-0 samt